Hej, Tyr! Så blev det november måned, og jeg ved, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig i den her måned. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du lige klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til Tyr, Sol, Måne og Ascendant. Og sørg altid for at finde din månetegn og ascendanttegn, fordi nogle måneder, der vil de altså resonere bedre på dig, end dit soltegn vil. Når det så er sagt, så vil jeg gerne takke alle jer, der har været inde og besøge din klaverjant Vikis Tarot-side inde på Facebook her i september måned. Og for oktober måned, jeg har simpelthen haft hele 21.000 besøgende. Det er overvældende. Jeg har først årsdag den 1. november på Facebook. Så tusind tak for det. Det er jo virkelig overvældende. Jeg vil også lige sige, inden jeg går i gang, at jeg har fået nogle nye tarotkort. Jeg har haft dem i et stykke tid, men jeg har aldrig fået dem brugt. Og de hedder Greenwich Tarot Card. Jeg bruger ikke bogen, men det er bare så, at I kan se, hvordan de ser ud. Så bærer over med mig, hvis jeg er lidt længe om tolkninger, for jeg har aldrig brugt de her kort før, og de er altså noget anderledes. Så bruger jeg altså også Lenormand, tror jeg det udtales, gyldne drømme tarot. De er simpelthen så smukke, og jeg tænker, nu er det altså på tide, at de også bliver taget i brug. Og så får du, ligesom du plejer, et krystalkort fra Doran Ritchie, englekrystaller, og så har du fået livets visdom også. Ja, nok om alle de kort. Jeg synes bare, vi skal se at komme i gang, kære Tyr. Du befinder dig i en situation, hvor du har mange valg. Syv stave handler om at have flere muligheder. Du kan se, at kvinden hun har taget den tredje øverste stav. Men der er altså mange muligheder for dig. Der er altså hygge omkring dig. Vi har ild i pejsen her. Og så du er ikke udenfor i kulden, du er indenfor i varmen, og det er altså dig, der har mulighed for at træffe de her beslutninger om de her nye valg, der skal til at ske for dig i november måned. I øvrigt så har vi alle planterne, og planter og blomster er jo symbol på udvikling, personlig udvikling, så du gennemgår altså en større udvikling her i november måned. Når det så er sagt, så har du sværdenes S, og sværdenes S er altid en ny begyndelse, en sejr, noget som du har kæmpet for at komme i mål med længe. Vi har endda musen, som prøver at fange alle de her små, hvad hedder så nogen, fra mælkebøtterne. Jeg ved ikke, hvad de hedder, men den prøver i hvert fald at fange de der små korn, der flyver. Og så har vi alle mælkebøtterne hernede. Og altså, som sagt, blomster er udvikling, personlig udvikling. Så du gennemgår altså virkelig en forandring her i november måned. Og noget, som der virkelig gør, at du bliver stærk, og du bliver altså bedre og bedre til at formulere dig, og du får mere og mere styr på dine tanker. Der er ikke så meget kaos i dine tanker, der er mere struktur, og det fører noget positivt med sig. Vi har de lyse skyer, og lyse skyer er i min terminologi, positive tanker. Så der er virkelig fart over feltet. Dog når det handler om følelser, så går det ikke så stærkt, fordi vi har bærernes dronning, og hun er altså trukket på hovedet. Normalt læser jeg ikke kortene på hovedet, fordi jeg får at vide, om kortene skal tolkes positivt eller knap så positivt, men jeg vil gøre noget andet end det, jeg plejer, så derfor læser jeg altså den her måned kortene på hovedet også. Så hvis jeg lige vender den om,
Normalvis der er bærernes dronning fyldt med følelser, og hun er fuldstændig i overflod med kærlighed. Så der er altså nogle blokeringer for dig, fordi vi har trukket den på hovedet. Så du kan spørge dig selv, hvad er det, du ikke rigtig kommer ud med? Hvad er det, du ikke giver udtryk for? Hvad er det, du er frustreret over på et følelsesmæssigt plan? Der er altså nogle blokerede følelser. Noget, du ikke rigtig vil forholde dig til, for ellers så havde du ikke fået et møn eller bærernes dronning på hovedet. Så det skal du altså lige have en samtale med dig selv om, hvad det omhandler. Så har du fået 10 svær, og 10 svær handler om den her depressive tankegang. Det handler om at have mange tanker og føle sig jævnet med jorden. Dog føler jeg altså, at du står i en ofringssituation. Vi kan se, at hun sidder med nogle grøntsager her og skal til at koge de her grøntsager. Og så har vi vildsvinene hernede foran. Så jeg har altså lyst til at sige, at selvom de 10 svære ofte handler om depressive tanker, så er jeg altså lyst til at sige, at du er altså ved at ofre noget. Du er ved at beskytte dig selv for at komme ud af en cyklus, så du kan beskytte dig mod de her folk, som er i yderkredsen, de her mennesker, som du egentlig er i tvivl om, hvor du har henne. Så jeg ser det umiddelbart som en positiv ting, selvom at 10 svær, som oftest er et meget svært kort at gennemleve, er fyldt med depression. Men hvis du lægger mærke til det, så er der altså farverne udenomkring cirklen. De er sådan lidt matte og lidt mørke, men der er masser af farve på kortet i midten. Så der er altså... Du har altså et overblik, men du har altså beskyttet dig selv her i november måned, for at dem, der er udenfor, de ikke kommer ind og gør skade på dig. Så i virkeligheden ser jeg det som et sundhedstegn. Når det så er sagt, så har du altså også fået 6 stave, og 6 stave handler om en sejr. Du kan næsten se, at vi har prinsen på den hvide hest her, så er du single derude, så er der altså stor chance for, at tyren kommer til at møde sin eneste ene her i november måned. Det kan også være dig, der er prinsen på den hvide hest, hvis du er mand og sidder og følger med derude. Men vi har altså den her prins, som kommer gående igennem den her... den her forsamling går forbi alle de her mennesker. Så apropos det, jeg startede med at sige i forhold til sværenes S, der er altså en ny begyndelse, der er altså en sejr forud for dig her i november måned. Og nu kommer du altså ridende på din hest og kan tage imod den her sejr. Der er altså nogen, der virkelig anerkender dig for det stykke arbejde, du har lavet, eller for den proces, som du har været igennem. Så sådan, det er fandme fedt. Det er så dejligt. Men det har også været en periode, hvor du har været nødt til at kigge indad. Fordi vi har månekortet, og månen, som jeg altid siger, handler om vores intuition. Det handler om at stole på vores mavefornemmelse og lytte indad. I det her tilfælde, der har vi kvinden, der står herude ved søen, vand, det er følelser. Og hun står og kigger på månens... refleksion ned i vandet, og der kommer oven i købet en fisk op af vandet. Så der er altså kreativitet på tapetet for tyren her i november måned. Positive tanker, der er masser af stjerner, og hver gang jeg ser stjernerne, så er det et symbol på universet, der virkelig er med os. Vi har alle træerne her i baggrunden, og træer for mig symboliserer det her med at have rodfæste, det her med at være grounded og stole på sig selv og sit eget jeg. Så du er virkelig stærk her i november måned, kære tyr. Når det så er sagt, så har jeg altså lyst til at sige til dig, at du skal være lidt vågen med, hvad det er for nogle mennesker, der er omkring dig. Apropos, vi har de 10 svær, så der er altså noget, du beskytter dig for. Og det her kort, det hedder Nature, men Nature
er i det her sæt det, vi også kalder djævlen. Og vi har den her bjørne, hvad hedder det, fælde, som han er ved at sætte ud. Og bjørnen står altså lige bagved og holder øje med ham. Så pas på ikke at, hvad hedder det, at grave din egen grav, skulle jeg til at sige. Sørg for at være varsom med dine ord og replikker, fordi du kan altså risikere at ramme dig selv i ryggen. Det her, det er karmakortet. Og karma kommer, når det er sådan, at vi mennesker, vi ikke er retfærdige. Så pas lidt på. Hvis det her kort ikke handler om dig, så vær opmærksom på, at det kan være en i din vennekreds. Det kan være en i dit netværk. Det kan være en klient, en kunde. Det kan også være en arbejdskollega. Det kommer helt an på, hvor du befinder dig. Og faktisk, for at det ikke skal være liv, nu, du skulle egentlig ikke have flere kort, men jeg kan ikke lade være, fordi det næste kort i bunden, det er bærenes S, og bærenes S er kærlighedskortet, så der er altså nogen derude, som kommer til virkelig at starte en ny begyndelse med den her prinsen på den hvide hest. Så når det så er sagt, så skynder vi os videre til de gyldne drømmekort, og det kort, du har fået, det er fugle. Og fugle, jeg har altså skrevet en lille note hernede, fordi så stærk er jeg altså ikke i de her kort endnu. Men fugle symboliserer partnerskaber. Det symboliserer, når vi er et par, og det handler om en opringning af at få en besked. Det kan være en skriftlig besked, det kan være en telefonisk besked, men det er i hvert fald noget med at kommunikere. Og der er altså nogen, du forsøger at kommunikere med, måske det er din kæreste, måske er det den her prinsen på den hvide hest, prinsessen på den hvide hest, men der er altså noget kommunikation i gang i forhold til hvilken retning, du skal gå, og hvilken vej kompasset vender. Vi har nord og syd her, og kompasset er til dig for at hjælpe dig med at finde din vej, for at finde ud af, hvilken retning du skal gå, og hjælper dig til at træffe et valg. Så der er altså en beslutning, du skal vælge, og i forhold til den her besked, som du får. Og hvad er det for et valg, du skal træffe? Det fortæller jeg dig om lidt, men kompasset er altså til at hjælpe dig, for at du ikke farer vild. Når det så er sagt, så har du altså fået skibet, og skibet handler om, at du skal på en rejse. Det handler om, at du skal pakke din kuffert og tage et sted hen. Måske skal du i sommerhus, måske skal du langvejs, men når vi har skibet, så handler det altså om, at der er en kuffert involveret. Måske skal du før hjem på juleferie, eller måske er du lige rejst ud i den store verden. Men der er altså en beslutning, der skal træffes i forhold til, hvilken retning du skal gå i forhold til det her partnerskab. Jeg håber, det giver det giver mening for dig. Når det så er sagt, så har jeg trukket et enkelt hjælpekort, og du har fået ferie, tag dig tid til afslapning og eventyr, apropos skibet. Så der er altså flere af jer derude, som skal på ferie her i november måned. Så har du fået originalitet, vær din egen frontløber, så simpelthen sørg for at planlægge tingene, så det matcher ind i dit system. Og igen, der har vi har vandet herude bagved, vand er følelser, og vi har månen, så din intuition er i den grad virkelig stærk her i november måned. Venskab, plej dine relationer, sørg for at se dine venner, sørg for at komme ud her i november måned, ikke sidde for meget derinde bag dine fire vægge, sørg for at komme ud og socialisere, og hvis ikke du er tryg nok ved at komme ud, så sørg for at invitere dem hjem, om ikke andet
sørg for at have kage, hvad hedder det, kaffen klar, og så kan du, så kan du have bagt en kage for eksempel. Vi må ikke glemme hyggen jo. Og så har du fået taknemmelighedskortet. Vær taknemmelig for alt det, du har. Og, og så har vi solen her i, i hånden på kvinden, og solen er symbol på glæde, harmoni og lykke, så det bliver virkelig en stærk måned for, for tyr. Du har også fået kortet penge, at finde en vej til overflodet. Så nogle af jer har måske kæmpet lidt med det økonomiske, og det kommer altså til at blive bedre her i november måned. Det sidste kort, jeg har trukket til dig i denne omgang, det er en krystal, og du har fået Chariot, spirituel beskyttelse. En hånd holdes over dig, og du bliver beskyttet fysisk, følelsesmæssigt og energimæssigt. Fantastisk. Kære tyr, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg ønsker, at du får en helt fantastisk november måned. Smid en besked, hvis du ønsker at få en læsning, og ellers så ses vi igen i december. Ha' det godt. Hej.